altså London fredag aften, der er der åbningsceremoni. Den kulminerer den sidste bakkebærer løber ind, og den olympiske ild på... Skal jeg slukke lyset? Jeg indlader så bladret lige et par af morgendagens avisforsider igennem, og det forestående OL dominerer ikke overraskende aviserne. I Kristeligt Dagblad kan man fredag læse, at under halvdelen af de danske OL-atleter vil deltage i åbningsceremonien på det olympiske stadion. For Danmarks Idrætsforbund vil skåne de deltagere, der skal puste på lørdag. Jyllandsposten også OL på forsiden, hvor du har bare taget nøjen på noget. Den internationale olympiske komité forsvarer, at OL-deltagerne må følge strenge retningslinjer, når det gælder om at ytre sig på de sociale medier. På den du trykker på. Ja. Fordi når han løber, så rører lygten nedad. Det står der på hende. Nu er Jesper Tejgaard klar med at kigge på fredagens vejr. Always watch. Fredag er ude med en hel del sol fortsat fra morgenkvisten og også til lunt. Det er lidt af en lufttype, der er på vej op til os, så vi får nok temperaturen op på over 20 grader allerede her i formiddagstimerne. Men i løbet af eftermiddagen, der er det jo sådan mere fugtig tordenluft, der er på vej sydfra. Det vil blive nogle flere skyer for det første. Luften bliver mere fugtig, og temperaturen stiger så til de der 25-27 grader. Og tordenbyerne fra Tyskland kan man måske begynde at ane nede over grænseområdet. Måske allerede sidst eftermiddagen, eller sandsynligvis først i løbet af aftentimerne. Det er torden, der skal passere hen over natten til lørdag, og så i løbet af lørdagen. Løb! Når vi kommer på bagsiden, det er jo mere Det ved jeg ikke. temperatur på cirka 20 grader, og så enkelte regnbyer, og det er det, vi skal leve med de næstfølgende dage. Og hvor blev han af? Ja, I bliver snart taget sådan der. Eller jeg har det på optagelse. Tryk lige på escape. Hvad? Ja.